da vi fucking gang. Vi er i gang med at lave Tinder for første gang sammen med fucking Oscar på siden min gode fucking makker her. Vi skal lave noget Tinder, og jeg ved ikke, han er også i gang med at lave sin profil. Vi skal se, om jeg kan få flest matches. Sidst der har vi Troy på Tinder. Jeg har startet min fucking gang. Vi har hende her, Suda her. Hun er altså ret lækker. Jeg ser en rigtig flot halskæde her af chileglasfiguren. Hun må godt være min nanny. Altså det er bare første gang. Og så kommer der sådan en orm her. Jeg ved ikke lige, hvor ormen kom fra her, men der er en orm i pludselig. Jeg ved ikke lige, hvordan vi lige har fået en orm her. Jeg ved ikke, altså, hvad er det her? Altså, nej tak, altså hun går på gymnasiet. Jeg har ikke en uddannelse. Jeg ved ikke lige, hvad hun var. Hun skal ind i mit fucking... Jeg ser ikke match med hende, der på noget tidspunkt. Nej tak, hun går videre med det samme. Vi er videre til den næste video her. Vi kigger lige spillerne igennem det her. Det er lidt blandet hende her. Jeg ser endnu en gang en kæmpe flot halsbåd her. Og med et kaffe, hun er en fornuftig pige her. Vi siger ja tak her. Og der er endnu en birdie. Den der så ikke ind at se. Shit. Vi der her. Vi har en virkelig igen flot halskæde. Flot fucking halskæde. Det er heteroseksuelt. Min makker han er gang med at lave en Tinder-konto også. Han var ved at vælge homoseksuel. Jeg ved ikke lige, den er på toppen. Altså, ja, det er lidt svært, men vi skal guide hinanden her. Jeg ved ikke, han er ved at vælge homoseksuel. Jeg ved ikke lige, hvad det er, hvad for en match, som er højt. Og sådan en body, som har en DM's, men altså, det er ikke det, vi søger. Det er ikke det, vi søger. Vi har en body, igen en kæmpe flot halskæde. Nogle smukke øjne. Du må lige vente, jeg er i gang med at lave nogle bad bitches i London. Jeg ved ikke, hvad det vil. Vi har en her, hun hedder Aften, eller hvad hun hedder. Jeg har ikke skrevet det der 819. Det kan vi se her. Der står 1 og et 9-tal, så langt er jeg alligevel med. Og hun bliver bare klart ja. Hun er på Amager, hun her. Så kan hun komme ned i min slikbutik og kigge på min pæt. Oh shit. Der er en verified konto, hun har spent the money on the fucking app. Når hun har spent sine penge på appen, så ved det bare, hun har hjertet på det fornuftige sted. Hun vil gerne have noget seriøst her. Vi tænker på det år. Det der, vi rammer lige her med den live. Jeg ved ikke lige, hvad vi kommer ind til her. Hun er rødhåret, så det nej tak. Nej tak. Men tatovering af en mand, der jeg ved ikke lige, om hun har været i byen, så der er et eller andet op. Men jeg ved ikke, her, hun er simpelthen, der har fået en kosttegale i halsen. Jeg ved ikke, jeg siger nej tak derfra. Jeg ved ikke lige helt. Ja, igen en flot halskæde her. Hun har været en høj shit. Første. Selvforkælelse. I ved, hvad det mener. Jeg kan forkæle dig med mobiler og sushi, og så kan du få en smag med en kæmpe store laks. Igen en kæmpe hals, de har lige her, som det smukke halske. Ikke det der, det er en god ting, det der. I 2025 og finde ikke det der er et sjældent felt, synes jeg er. Altså hun er bare live, det der, live. Vi kan ved til næste. Hun er, de rækker flot, det er en dårlig ting, hun er højere end mig næsten også, det er ikke så godt. Hvad fuck, hun er en anden, der har til min tisse, man vil rigtig gerne at blive chokeret over størrelsen, det kan hun også forstå, men altså, det er fair nok, jeg tænker bare, nej, når det er alt for sådan der, jeg ved ikke, hun er svensk her, jeg ved ikke, Malmø, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente her. Jeg ved ikke, hvad er du et spøgelse, eller hvad? Det bliver den her, tak. Hold, Peter, jeg skal lige have en resteplads. Jeg ved ikke lige det her, jeg skal lige tænke over det. Altså, kan du styre dig lidt? Men hun er lige så fedt. Hun må godt smage på mit skridt. Der er igen lidt, der sådan popper i øjnene, men nej tak, de er større end mit hoved. Og der springer jeg simpelthen fra. Der er det, der sætter min grænse. Lad os lige se, hun er altså også en birdie.
Og jeg tænker også, vi skal til at runde videoen af her. Vi sparer bare lige til hende her, og så venter vi lige en uges tid, 2 ugers tid, og så kommer vi tilbage igen, når vi har fået svar på nogle af de her bad bitches. Tak fordi I vil se med på videoen. Det gør simpelthen ikke, fordi I skitter videoen, og jeg ved det. Men ja, ja, tak for jer, gutter. Det har været en fornøjelse at have med på videoen. Så stay tuned, og lad os se, hvad det bliver til. Jeg bliver med til det.